워치밍 PD 핑거 치치노 만렉트 쿠치쇼아 워치문 이소다 세나리시 니쿠시 데이란 단나 필러 김숨 다 필튜브 똑같지군 PDF 니사시워뿐 다와 도쿠멘트는 똑같네요뿐 Dokumenter på Kim PDF nu i vor at du bliver redaget med da det sender en USB med dokumenter på bund filer Kim som PDF USB man namn sådan resten nærme computer USP Kim